Sådan sætter du din ammebrik på. Det du gør, det er, at du først og fremmest kommer lidt mælk på her i de her, lad os kalde dem for vinger, eller noget vand her rundt i kanterne. Bagefter folder du ammebrikken ud sådan her, så den vender på den her måde her. Der hvor der ligesom går et hul ned på ammebrikken, der skal babys næse være. Så nu har vi vores bryst her. Ammebrikken bliver sat på sådan her, og gerne sådan at brystvorten er centreret inde i ammebrikken herinde i. Så kan vi sådan lige prikke den ud her, og så sidder ammebrikken fast. Hvis nu at det har været et rigtigt bryst, eller hvis nu at jeg havde kommet vand på, så ville den sidde lidt bedre fast, end den gør her. Det er ret vigtigt, at den sidder godt fast her, så en baby ikke kommer til at tage den med af. Godt. Og så er det vigtigt, at næsen sidder her, hvor der er det her hak eller hul ned, fordi at de her dufte, som babyen skal bruge til at komme på brystet, dem kan babyen så dufte ved, at der er hul her i ammebrikken. Babyen skal bruge duften fra blandt andet de her Montgomery kætter, som sidder herinde bagved, for at kunne finde brystet.